Ja, men lige inden skal vi koncentrere os lidt om den rent musikalske afdeling af sagen, nemlig en LP med James Galway til en værdi af 100 kroner, og en LP med Søs Finger, den hedder Vinterdage, og har en værdi af 100 kroner også. Endelig bliver det til hele to reoler, de fritstående og meget anvendelige langt de fleste boliger. Reolerne kan betjenes fra alle fire sider og egner sig derfor fortræffeligt som rumdeler eller stående frit i rummet måske. Værdi 1.500 kroner. Tillykke til Henrik. Det vil jeg også sige, at du skal have bonusrunden. Tak skal du have. I mellemtiden skal jeg sige farvel til dig, Lise. Vel. Er det godt? Tak. Min mor og jeg kan være fornøjelig at være med. Det var godt. Det bliver der til en klatskilling. Ja. Er det godt? Ja, Grete. Ja. Men det var hyggeligt. Det var godt. Ja. Er det godt? Og så kommer der tre ting, du kan vælge mellem her. Værsgo, Dennis. Ja, det kan nu blive til et komplet hi-fi-system med kompaktdisk, digitaltuner, forstærker, dobbelt kassettebåndoptager, fjernbetjening, to højtalere, farve-tv og videokamera. Med sættet følger der tv og videobord værdi 38.000 og 80 kroner. Eller hvad med en privat Giro-konto til det hele? Betal dine regninger i den nærmeste postkasse, køb ind med Giro-boner, eller betal i de fleste forretninger landet over med Giro-dankortet, som du også kan benytte til at hæve kontanter med i de mange pengeautomater. Værdi 30.000 kroner. Endelig er der mulighed for at få hele køkkenet skiftet ud med nyt køleskab, ovn, emhætte, keramisk kogeplade, vasker og blandingsbatteri. Montering foretages af vores faste montører, og hele herligheden har en værdi af 40.000 kroner. Ja, Henrik. Hvis du nu skulle gå hen og gætte det ord, der er på tavlen, hvad kunne du så tænke dig af de tre ting? Jeg tror godt, jeg vil have 30.000 kontant på en Giro-bon. Ja, men det skal du nok få. Ja, nu får vi se. Ja, det er det. Der er 7 bogstaver i det ord her. Mm. Og kategorien, det er begreb. Det er lige noget for dig, tror jeg. Tror du det? Ja, det tror jeg. Du skal bare lige have 5 konsulenter og en vokal, så klarer du nemt det. Jeg vil godt have et S som Søren, og et T som Torben. Det var 2. Og et M som Mads. Det var 3. Og et... Du har taget S og T og M. Og et R som Rasmus. Ja, det var nummer 4. Og så skal jeg have et N som Niels. Og så tager du et N som Niels. Altså S, T, M, R, N og så en vokal. Så vil jeg godt have et A, tror jeg. A som Anders. A som Anders. Vi ser, hvad Karina gør ved det. Nå. Du fik ikke det første, som du gerne ville have. Men du fik til gengæld 3, der står sammen der. Og det er et begreb, vi har med at gøre. Vi har 30.000 på præmieskamlen. 3.300 har du hjemme. Du kan jo komme her på lørdag, hvis du har lyst. Det vil jeg meget gerne. Det vil jeg meget gerne. Så du tænker nu i 15 sekunder fra nu. Værsgo. Skyd. Et eller andet med tro. Det var rigtigt. Ah. Ja. 3.300 er i hvert fald hjemme. Overtro. Ja. Tillykke med den. Tak skal du have. Det var godt nok, Henrik. Ja, det var, en skam. Jeg kunne se, den der med tro. Den kunne jeg se. Ja. Men, og hvad skete der så ind i hovedet? Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, jeg tænkte på, at der kunne være et O først. Altså, at der var en vokal først, det har jeg ikke tænkt på. Det er ikke sådan noget, men dem er der ikke så mange af. Nej, men blomsterne, dem har vi til dig. Ja, tak. Værsgo. Tak skal du have. Og så på gensyn på lørdag. Tak. Skal du ikke sige pænt tillykke til Henrik? Han har da vundet 3.300. Tillykke, Henrik. Og tak, fordi du gav os smidt. Ja, vi siger tusind tak for i aften. Og det er ikke nogen overtro, man behøver have for at være her i morgen, klokken 18.30. På hjertelig gensyn, og tak for i aften. Ha' det godt så længe. Hej. Ja, er det for nogen, det der? Det er sgu lige sådan. Hej. Er det plastik? Hej. Det gør det ikke. God fornøjelse. Og her er lørdagsrunden. Vi skal hilse på Henrik, som vi kender, nogle af os i hvert fald, fra Odense. Mm. Velkommen til. Tak. Og Arly, som kommer ned fra Nykøbing Falster, som er faglærer. Det er Per fra Nyborg Tømrer på akkord. Ja. Og det er Kirsten, som kommer fra Lynge. Ja. Ja, og har noget at gøre med lønninger til alle BRV Contractors folk. Og Paul, som studerer fysik og udenrigsøkonomi i Aarhus.
og Leif, som kommer fra den lille by, som jeg ikke kan huske. Staby. Staby, som mellem Ringkøbing og Holstebro, det er rigtigt, ikke? Ja. Velkommen til alle sammen, held og lykke. Der er tre ord, der skal gættes. Hver gang der er gættet et, så ryger der en af jer i finalen i morgenaften. Og I har sådan en lille knap der, I kan trykke på, når I har et bud på tingene. Og vi har til gengæld her en masse dejlige runde tal beløb. Det højeste er 25.000 kroner. Skal vi se, hvad den første får med sig? Ja. 7.500, det er der ikke at kæmpe sig i hvert fald. Så skal vi have en kategori, Karina. Ja, kategorien for alle tre ord er en person. Det er en person, og vi skal have nogle konsonanter, en vokal, og Henrik begynder. Jeg kan have et S som Søren. Ja. Jeg vil gerne have et T som Tina. Ja. Og et N som Niels. R som Rix. Ja. M som Mads. M. Og et A som Anders. Sådan. Så skal vi se, hvad det giver op i øverste linje, Karina. Det første bogstav er der. Det tredje sidste. Det er person, der er kategorien. Et A og et R. Hvad kommer der der? Et T. Værsgo. Kategorien er en person. Får en lille smule hjælp her. Der er trykket, det er Poul. Ja, vi kan godt prøve at gætte på typograf. Det er fuldstændig rigtigt. 7.500 kroner til Poul fra Aarhus. Hjertelig tillykke, og velkommen i finalen i morgen aften, når klokken er 7:30. Det er flot. Tak skal du have. Ja. Sidste søndag var det jo dametur, nu er det jo, eller lørdag, nu var det jo, sidste uge var det jo. Men her kan jeg jo se, der er jo gang i mandfolkene. Så skal vi se, hvad nummer to får. Det bliver 9.500 til nummer to finalist. Og hvad siger du, Karina? Kategorien er stadigvæk en person, naturligvis. Og det er, hvad vi har. Værsgo. Der er trykket, det er Henrik. Konduktør. Det er fuldstændig rigtigt. Fantastisk. Meget, meget flot. En konduktør. 9.500, du er i finalen. Hvordan har du det? Jeg lettet. Det er godt. Held og lykke med det. Tak skal du have. Ses i morgen. Og så skal vi til nummer tre. ...5.500 til den sidste finalist og linje 3, Karina. Kategorien er en person. Nej. Værsgo. Der er trykket, det er Arly. Dramatiker. Det er en dramatiker. Fuldstændig rigtigt. 5.500 kroner. Hjertelig tillykke og velkommen i finalen. Det er dejligt. Flot klaret. Ja, tillykke med dig her på gensyn. Og så skal jeg tage afsked med jer, og det gør jeg med et ur til dig, Leif. Tak for det. Det var sjovt. Godt. Kom godt hjem. Tak. Og til dig, Kirsten. Ja, tak. Får du et ur med. Ja. Hyggeligt. Det er sjovt at være med. Godt. Og til dig, Per. Held og lykke. Det har været dejligt. Godt. Og på denne vis har vi så sagt tak for i aften. Jeg håber, I har moret jer. Der er finale i morgen i Lykkehjul i TV2 19.30. På gensyn, og have det godt så længe. Tillykke med det. Det var flot. Din datter vil blive lykkelig. Jeg er også sikker på. Ja. Flot, Henrik. Ja. Flot, flot. Dejligt. Ja. Flot. Det var flot. Det var kæmpe. Det var hurtigt. Jeg tror, jeg vil være konduktør, men jeg bliver stor. Ja. Ja. Tak. Jeg ved ikke, jeg skal lige pludselig, så var den der bare. Så kunne jeg bare følge. Jeg var lige for... Ich soll da stehen, Kommandant schaffen. Die kranken Juden aus dem Waschraum.
God aften og hjertelig velkommen til Lykkehjulet, finalen her søndag aften. Ja, rigtig hjertelig velkommen. Og god fornøjelse. Også til dig. Skal jeg gå højre eller venstre? Det ved jeg ikke. Du kan ikke danse nu, vel? Nej, ikke nu. Og så vil Dennis trylle bilen frem, den der kan vindes i aften. Værsgo, Dennis. Ugens hovedgevinst kommer her i sin ypperste luksusversion. Bilen er italiensk fuldblod med 72 hestekræfter, elektronisk benzinindsprøjtning og et væld af udstyr. Eksempelvis stereoradio, fjernbetjent centrallåssystem, tonede elruder og indvendigt justerbare sidespejle. Motoren er på 1400 kubik, og bilen er rustbeskyttet efter de mest avancerede metoder. Værdi 135.029 kroner. Vi skal hilse på Ali igen. Velmødt. Tak. Du er læreren og sammen med to studerende. Hvordan ser fremtiden ud for eleverne i 90'erne her? Vi må sige for Industri- og Håndværkerskolen på Falsters vedkommende er beskæftiget den stort set 100%. Nå, det må jeg da nok sige. Ja. Det er noget af en overraskelse, hva'? Ja. De faldende elevovergange er ved at slå igennem. Mm-hmm. Også på de tekniske skoler. Mm-hmm. På EFG-området? På EFG-området. Gælder det dit fag, eller gælder det også andre fag? Dit er metal, ikke? Mit er metal. Og jeg har da den opfattelse, at det også gælder andre områder. Det mener du? Ja. Så er der håb forud. Det er afgjort, ja. Det er fint. Tak for det. Er du enig i det, Poul? Ja, det må jeg da håbe, at det bliver, som du siger. Jeg læser fysik. Ja. Og der skulle være nogle gode muligheder for beskæftigelse bagefter. Men jeg begyndte at læse HD uden i Sandel. Fordi jeg synes, at der er nogle mere spændende muligheder i det. Hvilke? Ja, altså blandt andet at arbejde med noget eksportvirksomhed, for eksempel. Måske komme ud og rejse. Du tror på, at vi kan eksportere mere? Ja, det håber jeg da. For landet. Det er godt. Ja. Tak skal du have. Hvad med dig, Henrik? Og P-ingeniør? Ja. Produktionsingeniør? Jeps. Det ser ud til at være rimelig godt i øjeblikket. Det tror jeg på, det er. Det er en uddannelse, som ikke har været så kendt i sidste år, men jeg tror, at der i løbet af det næste år kommer sådan et land, hvor der bliver flere og flere, der søger ind. Det tyder det på. Adgangskvotienterne stiger i hvert fald i øjeblikket, så jeg håber også på, at der bliver rimelig god mulighed for at få arbejde bagefter, og tror på det. Hvor skal du placeres, når du kommer ud? Det bliver sikkert i en eller anden form for ledelsesarbejde i en produktion af et eller andet. Man kan også blive ansat som rådgivende ingeniør. Så der er faktisk, det er op til en selv, hvor meget ansvar man har lyst til at tage, og hvordan man vil. Okay. Det er det jo sådan set også her. Ja. Yeah. Velkommen og rigtig god fornøjelse. Tak. Det er en spændende tid her, ikke? Og vi er så småt ved at være klar. Jeg håber, I er klar. Vi er klar med julet her med 3.000 kroner på en falit. Og så husk, at der også er vokaler i det her spil. Og så skal vi have en kategori, Karina. Ikke? Det skal I. Kategorien i denne runde, det er et begreb. Det kan være en idé, eller en tanke, eller måske en forestilling om et eller andet. Ja, det er da okay. Ja. Et begreb, Ali. Ja. Vi går i krig. Ja. Og den blinker på 1200 kroner. Ja, som Romeo. Du har de 5.500. Ja. Stadigvæk, ikke? Og så 7.500 til Poul. Værsgo. Tak. Og så er der 1000 kroner. Jeg prøver med et S som Søren. Meget fint. Det er det første bogstav. Er det i alt 8? Nu en 8. del. Yep. Du er på 8.500. Jeg prøver på igen. Der er en tusse til. Jeg prøver med T som Torben. Den er helt fint. Okay, igen. Ja. Og 2.000 dengang. Jeg vil godt prøve med P som Poul. Nej, pause ved 9.500. Du begynder, Henrik, på 9.5. Ja.
1.800 kroner. Og der er et N som Niels. Den er der. 11.300. til Henrik. Og her ligger der simpelthen 2.000. Tag dem. Prøv at el som Lars. Ja, ja, det er dine. Du får en simpelthen to. Der er fire. Du er på 15.300 på det tidspunkt, hvor der ikke er flere konsonanter. 5 sekunder til et eller andet, hvad du har lyst til. Vokaler? Tror jeg prøver at købe et A som Anders. Jeg må skuffe dig. Ja. Så er det Arli. Ja. Du har da penge til at købe noget. Jeg vil gerne købe et E til at starte med. Du vil gerne købe et E. Du får et E. Står der, og så ser det sådan der ud. 6 ud af 8 bogstaver. Kategorien er et begreb. Du får 5 sekunder. Jeg vil gerne købe et O. Du køber et O. Det er der ikke. Poul har chancen nu. Jeg vil godt prøve at gætte. Ja. Sultalund. Det er rigtigt. Det er simpelthen sultalund. Det kan man ikke kalde det, du har hjemme nu. 9.500, det er ikke sultelønd, vel? Nej, det er det ikke. Nej. 9.500, butikken er åben. Værsgo. Jeg vil gerne have et farve-tv for 4.000 kroner. Det skal du få. Der er 5.500 tilbage. Så vil jeg gerne bede om en guldlampe for 2.550. Det skal du også få. Så er vi på noget, der ligner 2.950. Så vil jeg gerne have et kaffesæt for 1.216. Ja. Så er du på 1.734. Ja, så må jeg nok hellere snuppe Blade. Du snupper til 650. Jamen, det der skal du da ikke. Den er super god. 1.084 kroner. Jeg gerne have duft, sagde jeg, ja. Til 955 kroner. Ja, det har du også rigelig råd til. Der er 129 tilbage. Så vil jeg gerne have et LP, ja. Med det svære navn, Bagdad Dagblad. Det skal man ikke spore svært, det klarer du da fint. 29 kroner er tilbage. Hvad skal vi gøre ved dem? Den vil jeg gerne have med hjem. Den vil du have med hjem, den har jeg ikke noget at sige til. Jamen, så gør vi det. Værsgo, Johansson. Tak skal I have, Bo. Her blev det til en LP med Bagdad Dagblad, der trods navnet er 5 danske fyre fra København. De synger ikke ret meget og kalder måske i den forbindelse LP'en her for Don't Sing, værdi 100 kroner. Det blev også til en plæt i 100% ren ny uld. Den leveres i de maritime farver kanalrosa, skåndertblå og styrbordsgrøn, værdi 650 kroner. Det blev også til en duftserie til kvinder, bestående af en masse velduftende præparater. Den femkantede karton symboliserer de 5 kontinenter, værdi 955 kroner. Et kaffesæt kunne det blive til. Det består af 4 dele. En serveringsbakke, en termokande, en flødekande og en sukkerskål. Det hele er fremstillet i rustfrit stål. Serveringsbakken er designet af Arne Jacobsen, og de 3 øvrige ting af Erik Magnussen. 1.216 står der på prisskiltet. Det bliver til en dansk produceret guldlampe. Den er designet af arkitekterne Torsten Thorup og Claus Bunderup og koster 2.550 kroner. Og endelig bliver det til et kompakt og elegant 14-tommer farve-tv med fjernbetjening. TV'et er udstyret med hukommelse for 30 faste stationer og har tilslutning for eksempelvis videokamera på forsiden. Ideelt for anvendelse i familiens køkken, sove eller barneværelse. Det var de sidste af Pauls 4.000 kroner, der gik til farve-tv'et. Her, tillykke med det. Ja, vi siger tillykke til Paul og går til runde nummer 2. Jamen, det var jo flot begyndelse. Nu kan det jo blive endnu værre, eller bedre. 5.000 er det højeste beløb i runden her, og 2 falitter. Du skulle vel ikke have en kategori klar, Karina? Jeg tror lige en enkelt en til denne runde. En person må det være, ja. Det er dig, Paul, der begynder.